Når du tager virtual reality-brillen på, befinder du dig på førersædet i en bil. Orienter dig i bilen og læg mærke til dine omgivelser. Se ud af forruden, i bakspejlet. Orienter dig i højre sidespejl og drej så hovedet mod højre og orienter dig i bilens siderude og i den højre blinde vinkel. Drej derefter hovedet mod venstre og orienter dig i venstre sidespejl og i venstre siderude. Se så igen ud af forruden og besvar teorispørgsmålet. Du skal bakke ud fra en parkeringsplads. Hvordan vil du fortsætte, inden du bakker? 1. Jeg orienterer mig i bakspejlet, i højre sidespejl og i højre blinde vinkel, og så i bagruden, inden jeg bakker ud. 2. Jeg orienterer mig i bakspejlet, i venstre sidespejl og i venstre blinde vinkel, og så i bagruden, inden jeg bakker ud.